Så det her vil vi se. Velkommen til Fortnite. Jeg ved ikke, hvordan man slukker den her lortevideo. Serious? Hvad skal man komme væk til det lort? Åh, sådan der. Kom, så går vi. Nå. Altså det her, det handler bare om sådan, at man lige bliver skudt ned af en kriger, ikke? Og så bliver man bare lige kuk i hovedet, ikke? Og så er det, man bliver knaldet af en dame, ikke? Og så, der var øjenbarn. Og så vælter det der tårne. Og nu kommer jeg til at klikke på det der, ikke? Men det er lige meget, fordi den modtog det ikke, fordi det er klamt. Se, øj, der var lige en dame. Kæft, hun er lækker, mand. Hende skal vi hen og knalde. Sådan der. Okay, nu skal vi ned i skattekisten, fordi det kan være, at der er noget. Se for eksempel der. Ja, Den kunne vi bare ikke få. Men så prøv at se, så skal man hen. Det du skal gøre, ikke? Den tager. Og så skal man defeat the minions, ikke? Og så skal man bare accept det. Og så prøv at se, så går du herhen. Og så, hvad skal man så nu? Du skal ikke en skid, okay? Okay, jeg skal ikke. Nej, prøv at så jeg skal bare sådan hen til mappen, ikke? Og så skal jeg prøve at se, så skal jeg hen i den her, og så skal jeg ind i battle, ikke? Og så skal jeg sådan hen her. Så skal jeg battle on 3, så jeg så skal jeg ind i den der jeg hedder lige 3. her, Louis Se, så det der, ikke? Det er min ven, ikke? Han er så ulækker. Prøv at se mig ved siden af ham. Altså det der, det ser totalt skørt ud. Det er vildt, han er min ven, ikke? Nå, Louis, hvordan sletter man quests? Nå, kom. Du gør flot. Jo, vi skal lige være i Grove. Er det ikke det, man? Vi skal lige være venner og i Grove og alt det der. Hvordan gør man alt det der? Add friend. Invite to Grove, eller hvad? Du må ikke blive prøvet nu. Invite. Sig nu ja! Ja. Så, se så sådan vi sådan en gruppe, ikke? Så prøv at gøre sådan her. Ja. Undskyld, det var bare lige mig, der fik flip. Vi skal hen til... Hvor skal vi hen, Louis? Lad os gå hen til den her. Der kan man ikke komme hen. Det siger man. Så går vi herhen. Okay. Så ser man lige sådan en drage ordentlig syg, ikke? Og så på... en film! Siger man så. Ja. Hvor er det? Jeg ved det faktisk ikke. Så prøv at se. Den hedder Sand. Den hedder stadig Sand, ikke? Jeg ved ikke, hvad det gør så. Og fuldkommen af mig. Altså, og prøv at se, så kommer der sådan et øje. Og så kommer der sådan en flagermus. Og den fortæller mig noget. Og så siger den, og så gør den bare sådan. Og så trykker man continue, ikke? Så kan man bare gå her. Rigtig. Jeg dør til den her. Så kan man gå hen her, go to den, ikke? Så går man hen her, og så trykker man der. Og så går man sådan her, for eksempel. Jeg er i gang, jeg fik den. Og så skal man, så præcis, så gør man sådan her, så kan man loot den. Nej, det kunne man ikke alligevel, når der skal stå tingene. Men hvad skal du fortælle mig? Jeg har anmeldt dig, hvor vi er grimme. Hvor var grim? Nej, se her, præcis, så reporter man. Nej, og så gør man sådan her, præcis. Og så kommer man herop, og så, fordi nu har vi klaret den ene, og så klarer vi den her sommerfugl. Okay, det var ikke lige en sommerfugl, fandt jeg ud af, så vi går lige tilbage. Og så... Altså det her, det er et lidt lorteprogram, ikke? Det er sådan lidt creepy-agtigt klamt, ikke? Altså det er bare klamt, det her program, jeg filmer med. Men prøv at se. Det er lige meget, hvad jeg siger, fordi jeg kan kun... Hold nu kæft. Prøv at se, jeg kan kun filme i 10 minutter desværre, ikke? Så jeg ved godt, at de begynder at tude over, at jeg kun kan filme så lidt tid, så... Altså det er jo ikke så godt, for at se, jeg skal have med en Louis, det er derfor den går på mig. Og for at se, hvor den der flamme der, ikke? Og nu når Gerborg er den der, og jeg fik et eller andet Dragon Scale. Og så prøv at se, så tog han. Så nu er vi heroppe, og nu skal vi tage sådan en lille drage, der ikke er så stærk, tror jeg. Men så prøv at se, så går man på den her, og så prøv at se, den er ved at dø. Det er bare godt, fordi så... Ja, jeg gider faktisk ikke sige mere. I har selv spillet AQ, så bare hold kæft med, at I kan spille det. Ja, rigtig nok. I skal ikke prøve at lyve, om I kan spille det her. Ja. Altså, jeg vil give ret i, det er bare klar. Altså.
Man kan ikke få alt til at sige bø. Især ikke nu til deres. Det er ikke noget med, man kan sætte sig ned og hele. Tror jeg ikke. Jo, du er den her. Prøv at se, så se min liv. Jeg er klar. Se, nu knaller vi. Og så går jeg op bag ham. G-bag. Og så præcis, så går vi op, fordi nu har vi ikke lige lyst til det der mere. Og så der er flere af de der små flagermus der. Og nu skal vi lige hurtigt se en dragon trouser. Se, der var ikke noget, kan jeg fortælle jer. Men se, der er en rustning her, men det gider vi faktisk ikke. Så prøv at se, nu går vi ned på den her lille flagermus her, og så tæsker vi den bare. Downsyner den. Kom nu, Louis! Jeg dør til sådan en sommerfugl, det gider jeg ikke. Okay. Wow! Så, YOLO. Jeg er bare rigtig god til det du ikke. Jeg spiller det ikke. Ja, men prøv at se min ven her, ikke? Han er allerede level 8. I kan bare ikke gøre en skid af det. Jeg hakker. Hvilken jeg stikker? Stik det. Øj! Der kom lige en flagermus på mig. Jeg kan ikke gøre noget, Louis. Så er den død. Og så prøv at se her. Prøv at se. Der skal man ned her. Det ser urealistisk ud. Altså, jeg er selvfølgelig lige her. Jeg er made black. Men prøv at se. Her, ikke? Så går du her. Kom du igen og tager den hvide drage. Det kan vi ikke. Jo, vi kan. Jeg så den. Jeg kan bugge med det her. Kan du se det? Nej. Jeg kan bugge med det her. Er du klar? Okay, den her må du ikke vise til andre end de her dejlige mennesker, der sidder på. Den løber man videre her. Det kan du ikke. Er du klar? Okay, nu kommer jeg Din helt Johnny. lige der. Så løber vi derover, okay? Er du klar? Prøv at se. Du kan komme over til mig ved at trykke på dem. Ja, sådan her. Hvorfor vil du ikke sige det til andre? Det må man ikke. Se, nu kommer de over til dig. Nu dør jeg. I can't tank shit. Så, og prøv at se, så mig og Louis, vi er så kloge, ikke? At vi gider ikke sådan at dø, så vi tager bare en stor drage, ikke? Ej, ved du hvad, den ser alligevel ret farlig ud. Lad os gå et andet sted hen. En svagpiller. Okay. Jeg tager den. Sig YOLO. Hey, det der det er en anden drage, du er på. Jeg tager den røde. Jeg kommer nu. Se her. Se. Og så går vi på den. Så se her. Wow. Jeg døde i et slag. Er I klar? YOLO. Jeg døde ikke. Jeg døde her. Hold kæft, man. Jeg har bare lyst til sådan at dækslappe. Men prøv at se her. Hvis nu du trykker på den, ikke, kan du faktisk se, hvor meget liv, og den er toastjernet salami. Det her. Så bruger du bare alle dine abilities, bare sådan går helt amok på tasterne. Hov, nu skete der et eller andet, ikke? Det er ikke så godt. Det er derfor, du ikke skal trykke på tasterne. Prøv at se her. Du må ikke trykke det på tasterne, så skider dem op. Ja. Det er ikke så godt at trykke på tasterne. Wow. Se her. Wow. Ja. Wow. Så her. Nu dør den lige om lidt. Se her. Jeg lavede last hit. Se, jeg er level 4, ikke? Prøv at se. Jeg hedder Mathias the Ninja, hvis du vil have mig som ven. Fordi jeg er så god, ikke? Altså, hvis du vil have mig som ven, så hedder jeg Mathias Ninja. Du må også være min ven. Mathias the Ninja. Og min ven her, han er ret dårlig. Jeg forstår dig, hvis det vil være hans ven, men altså, hvis du vil, Louis the Ninja, ikke? Og hvis du ansøger mig om ven, ikke? Jeg siger ja lige med det samme. Men du skal først skrive en besked til mig, der siger, jeg følger dig på YouTube. Jeg elsker dine kanaler. Kanal. Ej, ikke kanaler. Hvad hedder det nu? Altså, der er kun 1 minut tilbage, gutter. Okay. Så vi må starte en ny video om lidt, ikke? I må love mig at se part 2. YOLO. Husk det. Altså, der er stadig 1 minut endnu, ikke? Men bare lige sådan, så I har det. Gå ind på YOLO.dk, okay? Det er rigtig god hjemme. Ja, men vi bliver bare ved med at nakke de her, altså. Men altså, hej, altså. Vi venter lige 30 sekunder. Den skal være helt præcis 10 minutter, ikke, guys? Så får vi flere likes. More likes than you, then you go better than him that have mindre likes than you, and then you can take them, and then husk nu, det her spil hedder aq.com, og jeg hedder Mathias the Ninja, og min ven hedder Louis the Ninja. Gider du godt hjælp, Louis? Ja, 2 sekunder. Nå, vi ses. Hej.